Driving USA. Jeg er taget syd for Farmington i New Mexico for at se på et sted, jeg i meget, meget lang tid gerne vil have oplevet, nemlig Chaco. Chaco Culture hernede, et historisk nationalt vartegn hernede i New Mexico, hvor USA's største indianerruiner ligger. Man mener, at der har boet helt op til 4.000 mennesker i det her område, og der er mange spørgsmål til, hvorfor man lige har valgt det her sted. Fordi meget giver ikke særlig god mening. Nogle af dem, der har boet her, de har været fast beboere, mens andre de er kommet og gået. Man mener, at der kan være mange forskellige indianernationer, der har været typisk Pueblo-indianerne, kan vi se på den måde, de har bygget området på. Så det er dem, og de træbjælker, man har brugt, de er kommet så langt som 100 km herfra og fragtet her til en bedrift i sig selv, kan man sige. Og ud fra de træstykker, der har man simpelthen kunne datere, hvornår man begyndte at bygge den her. Og man regner med, at det har taget 100 år at bygge hele det, der hedder Chaco Canyon i dag. Og man er årstalsbestemt omkring 850. Så meget, meget specielt sted. Det her, det er den største af ruinerne. Hvorfor boede de lige her i det her område, som faktisk var så svært at have med at gøre også? Fordi at, som man kan se, så er det jo ikke ligefrem et grønt område her. Og lige så formåede man at bygge de her hus her. Der blev brugt over 50 millioner sten til at bygge det, vi kalder det, altså det samlede del af Chaco Canyon. Prøv at se murerne her. Ganske små sten, man har brugt. Det er altså imponerende. Da de byggede dem her, der var europæerne ikke engang gået i gang med at bygge højhusene i New York. De ville nok have kommet hertil. Det er et folkefærd, der ved, hvad de har haft med at gøre. Muren her, den vender nøjagtig mod nord, hvor ens forfædre og de spirituelle kommer fra. Man har haft en stor viden om universet, og prøv at se talent for at bygge. Jeg står her ved en af de talrige kivaer, hvor det kun var mænd, der havde adgang. Her havde man forskellige ritualer og sociale begivenheder og religiøse ting, som man dyrkede hernede. Her er vi oppe ved Chacos allerstørste kiva. Imponerende, når man tænker på den tid, det er bygget i. Her i baggrunden, der kan man se en butte, der hedder Fajada Butte. Og her satte man store klippesten op på sådan en måde, at de udgjorde en form for vinkel, så solens stråler kunne ligesom fortælle, hvilken sæson man var i. Fordi her havde man altså ikke nogen bjerge med sne på, men de skulle kunne bruge som retteviser, altså som mange indianer gjorde, når sneen var smeltet på den og den bjergetop, så skulle man så majs og sådan noget. Den mulighed havde man ikke her.